Langergård Plejecenter er et plejecenter med plads til 85 borgere, visiteret af Greve Kommune og drevet af Forenet Care. Jeg vil helt klart anbefale akvarier til andre steder, blandt andet plejecentre, da vi oplever, at det har en rigtig god effekt for vores beboere. Vores beboere får det ud af det, at de blandt andet oplever vi, at vi har tilfælde, hvor vi ikke behøver at give beroligende medicin, men hvor akvarierne de kan aflede og bryde den cirkel, som de er inde i. Og på den måde så undgår vi at give noget medicin, som også kan have nogle bivirkninger. Derudover så oplever beboerne, at det er rigtig hyggeligt at kigge på. Vi har flere beboere, som dagligt er henne og snakker med akvarierne. Det er med til at være et godt samtaleemne ved spisebordet. Det er en hel fornøjelse at gå forbi her. Det gør jeg jo hver dag. Frem og tilbage. Men altså, man skal jo lige hen og kigge på fiskene, ikke? Og måske give dem lidt foder. Den måde, vi har valgt at have akvarier på hernede, hvor vi leaser dem fra akvarieleasing, det foregår på den måde, at vi fodrer fiskene dagligt, og alt andet vedligeholdelse, det står akvarieleasing for. Så beboerne kan være med til at fodre dem, og det er de rigtig glade for, men alt andet arbejde omkring dem, det har vi ikke noget at gøre med. Vi blev inviteret ind og tale på Velfærdens Innovationsdag, efter vi havde haft besøg af Dansk Industri, og at de synes, at brugen af vores akvarier var en rigtig god idé. På Velfærdens Innovationsdag fik vi en rigtig god respons. Der var rigtig mange henne og synes, at det var et godt indslag, at det er jo rimelig jordnært. Det kræver ikke det helt store. Og ja, de synes, det var genialt. Og vi fik rigtig meget ros, så det var en god dag.